Ole Hesselbjerg, du endte som hurtigste dansker i dag, vinder sølvmedalje. Er du selv overrasket over den gode placering? En lille smule, må jeg nok indrømme. Jeg vidste ikke rigtigt, hvor jeg stod henne før løbet. Lige kom hjem fra træningslejr oppe i højden, og det er lidt svært at finde ud af, hvor man er deroppe, for man kan ikke løbe så hurtigt, som man kan herhjemme. Så det er lidt et spørgsmålstegn med indløbet, men det er dejligt at få bekræftet, at man er i god form. Og så efter NM's nu, så gælder det EM om et lille stykke tid, en måned. Ja, lige præcis. Nu gælder det om at afpuste formen, få løbet nogle lidt hurtige intervaller og få det sidste overskud, der gør, at man lige kan være lidt mere skarp på de sidste par omgange, som var det, der manglede i dag. Men det kommer nok med lidt træning. Det er jo ikke så meget, vi har set til dig her i Europa. Du har jo boet i USA i de sidste 3 år, 4 år. Nu er du vendt tilbage til Danmark. Ser du frem til det? Ja, det er spændende at være tilbage. Jeg må prøve at følge lidt med de danske løbere og hvad de kan. Og sådan noget. Jeg har godt kunne tænke mig at sammenligne mig selv med dem i et stykke tid, så det er lækkert at komme hjem og finde ud af, hvor man står imellem dem. Altså, der er jo helt klart nogle gode danske løbere, de er fede at løbe mod. Altså, du kunne selvfølgelig godt lide cross, ikke? Men det er jo ikke nogen hemmelighed, at 3000 meter forhindring på banen, det er din primære disciplin, og der er jo noget, der hedder OL i år. Hvordan bedømmer du dine chancer for at klare OL-kravet? Hvis jeg selv siger på det, så klarer jeg det til sommer. Det håber jeg meget på. Jeg skal skære 5 sekunder og 2200 del af. Det er jo ikke en lille spring. Det er et seriøst spring, men det er helt klart mulighed inden for rækkevidde. Jeg føler ikke selv, at sidste sæson, jeg fik opnået det, jeg egentlig var i stand til at løbe. Så jeg føler, at der helt klart der er mere i tanken. Altså, jeg skal bare gå ud og gøre det jo. Ser vi frem til. Tak skal du have.